Jeg vil gerne fortælle om genteknologiens historie og opridse de vigtigste årstal. I 1953 der blev arvematerialets kemiske struktur identificeret. I 1966 der fandt man den genetiske kode, og i 1970'erne der fandt man de restriktionsenzymer, som man bruger i gensplejsning, som jo er en metode til at overføre gener fra en organisme til en anden. I 1973 der havde de amerikanske forskere, eller hvad de nu er, Cohen og Boyer, succes med det her. De var det første, der for hvem det lykkedes her. Og så i 1980'erne der indførte man gensplejset materiale i både svampe og bakterier. I midten af 1980'erne der forsøgte man, man indsatte fremmed DNA i dyr og planter, og i begyndelsen af 90'erne der forsøgte man at indsætte gener i menneskets celler med det formål at helbrede behandle sygdomme. Så i slutningen af 1990'erne der fik man så udviklet metoder til fremstilling af genetisk ens dyr, det vil sige og den her metode kan så kombineres med nogle genteknologiske metoder og kan i princippet også bruges på mennesker. Ja, så når der er tale om genteknologi og kloning, så er der jo nogle vigtige begreber, vi skal forstå. Det har vi... Du skal lige vente nu. Du skal lige vente. Sådan der. Ja, super. Her har vi jo et plasmid blandt andet, som er et lille stykke enkelt eller dobbeltstrenget DNA, som i en bakterie eller en encellet prokaryot kan kopieres uafhængigt af cellens replikation, og derudover så kan et plasmid være cirkulært og kan fx også indeholde gener for antibiotikaresistent hedder det. Og herudover så har vi også et begreb, der hedder vektorer, som betyder, at ved en infektionssygdom, der er en vektor altså en smitteoverfører mellem infektionens værter, som for eksempel kan være myg eller lus. Hvis du lige kan på et øjeblik. Lige sådan der. Det var små baggrunde her. Det er dejligt, ikke? Så har vi så også reaktionsenzymer, som er en gruppe af enzymer, der er i stand til at genkende et bestemt DNA-sekvens, hvorefter den ligesom kløver DNA'et. Og resultatet af den her kløvelse af DNA'et, det er altså et stort DNA-molekyle, der opdeles i en antal mindre og veldefinerede stykker. Derudover har vi så transformation, som betyder, at ved en transformation, der optager en celle et fremmed DNA. Og der findes så forskellige metoder til den her optagelse. Vi har elektroporation, som er den nemmeste og hurtigste metode, hvor en blanding af DNA og celler udsættes for et kortvarigt, men elektrisk felt i en elektroporator. Så har vi så den anden metode her, som er kemisk kompetence. Det er så den anden transformationsmetode, og det er her, hvor cellerne de behandles kemisk med f.eks. calciumioner, så de simpelthen er i stand til at optage et fremmed DNA. Ja, så hvis jeg snukker den her igen. Lige. Ja, så vil jeg gerne fortælle om
selve teknikken i gensplejsning. Gensplejsning det foregår ved, at man fremstiller eller isolerer DNA fra en donororganisme. Det kunne for eksempel være menneskets donororganisme. Og så med restriktionsenzymer klipper det gen, som man skal bruge. Og derfor isolerer man plasmider, eller derefter isolerer man plasmider fra en bakterie og tilsætter det samme restriktionsenzym. Et typisk restriktionsplasmid er BR322, og dette plasmid det indeholder dels et gen, der koder for resistens over for ampicillin, og dels et gen, der koder for resistens over for tetracyklin. Det var meget kort fortalt. Det var fint. Jamen, vi har jo vores dejlige baggrund her, vi jo lige kan skue lidt på. Hej. Så har vi jo... Jamen, altså, det vi ser på den her figur, det er jo princippet i gensplejsning. Altså, det ses jo, at vi efter klipningen med de her restriktionsenzymer øverst på figuren, og efter at der er sket en sammenbinding med det her ligase, som vi ser her på figuren, så får vi altså det her oprindelige... Vi får dannet en blanding af oprindelig plasmid med indsplejset gen, og så de her ringformede gen. Det er meget kort. Meget kort, men det er hvad man kan bruge til den virkelige verden jo. Ja. Det her gener til og kloning og så videre. Med udgangspunkt i en figur, Ja, selvfølgelig. Ja, så vil vi gerne sige tak. Ja, farveler. Hej. Moin.